Det kunne komme, så kunne du lige så godt være den her. Nå, nu skal vi snart hjem. Jakob, har det været en god tur? Jeg siger ikke noget til det kamera, jeg gør det. Ja, ellers skal vi lave en stor omgang pandekager. Det kunne også være godt. Har vi bacon? Vi har dig. Knoglebacon. Linser, der ligger der på bag. Linset, ja altså. Jeg ved Ja, putte. Ikke noget med listepik. Jeg har det bedre nu. Det kan godt vandre videre over til hjernen, når den er færdig. Jo, det er en liste. Og lærkemusen, vil du ikke lige bare kigge på bollerne? Ej, hvor er de ikke boller, det er så fint. Lærkemusen, vil du godt kigge på bollerne? Lærkepigen. Og Mikkelmus kommer og trykker. Din lille bitte kat. Det er sjovt at blive lærkespæt. Gør man ikke har længere patter, så bliver det helt. Men der er nogen, der har nogle lange. Godt, man ikke har længere. Længere. Ja, for dig selv. Siger foreslår noget. Vi kan bare lave en kæmpe stor omelet i stedet for pandekager. Nej. Vi vil da bruge noget Nutella, vi har ved at bruge Nutella. Kan vi ikke bare lave dejen, og så kan man og lave sin egen pandekager? Ja. Jo, så kan man lave sin egen pandekage. Og den, der kommer sidst, skal rydde op. Ja. Vi binder Mikkel ind på værelset. Ja. Bind mig. Prøv at binde mig. Det er næsten som at være bundet det her. Men på en god måde. På den der varme. Det ser flot ud. Menneskelig fred. Og det yesterday. Hvordan vil det? Det var den der radiokanal, altså. Hvad fedt. Det er virkelig Lars, ja. Den bedste musik fra 60'erne, 70'erne og 80'erne. Yesterday. Today. Ikke noget fra 90'erne. Jeg vil gerne lave noget 90'er kanal. Ej, det gælder! Vis mig dit hår. Nej. Jeg var lidt at se den video. Delicious. Nu være. Nej, gå væk. Ej, så kommer du så lidt ned med dit skumle øje-øre. Man jo har. Nej, det var et øje på. Mine øje, der kigger ud af øregangen. Ej, hvad med det? Nå, det er Martin. Nu kommer skovfoden. Skovfoden. Prøv at tænke på det fod for skov. Nej. Skovfoden. Det er sjovt. Skovfødderne. Jeg er møntsamler. Det er sjovt. Eller bærejomfru. Ja, det er også lidt mærkeligt. Møntfod. Ja, møntfod, den er også god. Og banan. De to ting. Vi kan ikke komme på flere. Det er ikke kommet på flere? Nej. bag